Kroppens Skole er et skønt sted, hvor vi har fokus på at skabe livsduelige og robuste børn. Det, der gør Ulkebøl Skole helt fantastisk, det er fællesskabet, mangfoldigheden og at der er plads til den enkelte. For mig er det rigtig vigtigt, at de har en relation til de voksne, der er omkring dem. Jeg elsker at komme ind om morgenen og sige godmorgen, og der er den her glæde og ro og plads til læring. Jeg kan godt lide at komme rundt i klasserne og sige hej. Jeg er ude i skolegården indimellem. Det er vigtigt for mig, at børnene kender mig, sådan så at hvis der er noget, så kan vi også få snakket om det. Jamen, omgangstonen er rigtig vigtig for os. Vi taler dagligt omkring, hvordan er det, vi er sammen. For os er det rigtig vigtigt, at vores børn lærer at gå ud i verden med et åbent sind, med positiv engagement i andre mennesker. For os er det vigtigt, at vi sammen med forældrene går vejen sammen. Ej, stop. Dreng, et kamera er tændt. Ja, Ulkebøl Skole er verdens bedste skole. Fordi vi har mangfoldighed, fordi vi har glæde. Børn og voksne elsker at komme her og trives her. Fordi vi har fokus på, at vi bliver så dygtige til tingene, som vi kan.